Glædelig jul, og velkommen til endnu en låge i min julekalender. Den her gang der har jeg fået en virkelig god nissemad. Ikke at de andre nisser ikke har været gode, men den her nisse kan jeg godt glæde til. Og han hedder Andreas, en af mine gode venner. I kan se hans imaginære nissehue om lidt på hans skaldede isse. Andreas han ved virkelig meget om teknologi, og også om AI. Så derfor var det helt oplagt, at han skulle være med i den her julekalender. Men måske vil du lige introducere dig selv, Andreas? Det kan jeg godt. Og glædelig jul, Jacob, i øvrigt. Fedt at være med. Jeg hedder Andreas. Jeg har arbejdet med det digitale siden, 1995 måske i virkeligheden. Og en masse forskellige områder af det. Lige nu arbejder jeg med digital produktudvikling som konsulent for en kunde. Dejligt. Det er short and sweet. Jeg deler lige hurtigt en prompt, som ikke er sådan måske så super nem at replikere, og så måske alligevel. For dem, der har fulgt den her julekalender, vil de have opdaget, at jeg bruger meget ofte ChatGPT som sådan en sparringspartner, en kollega, der sidder ved siden af mig, hvor jeg sådan kan bounce idéer op af. Det er meget sjældent, ChatGPT skriver en tekst til mig, altså bare uden at tænke over det, kopiere ind i noget andet, som mange nok ellers bruger redskabet. Så jeg skrev for nylig, at jeg var i gang med at lave den her julekalender, og forklarede den om, hvad det gik ud på, og hvad jeg skulle bruge det til, og så sagde jeg til den, om ikke den kunne hjælpe mig med at lave det til en julekalender, der spreder sig til alle danskere, der er interesseret i det her felt. Og så gik den sådan set i gang med at lave en plan for mig, som jeg faktisk, må jeg afsløre, har brugt nu. Hvis man sidder og tænker sig over, at den giver nogle sjove eksempler, så er det fordi, den jo kender min historik, altså de ting, jeg ellers har nævnt, og derfor nævner den et startup som Apple, der jo er med i den her julekalender. Men det er fordi, den ved, at det har vi snakket om før. Og den, næsten alt, hvad den har fortalt mig her, har jeg faktisk brugt. Jeg er kommet frem til det selv, men nogle gange er det sgu meget rart lige at have nogen, der bouncer nogle gode ting af, som man om ikke lige kan krydse af. Så kan det godt være, at jeg ikke kommer til at sætte juletræer ind, når jeg lægger det her på LinkedIn. Men mere eller mindre, så kommer jeg til at følge den her plan. Så det er bare en opfordring, at hvis man sidder med et eller andet, man lige har kørt tør i, så prøv at bounce det over på ChatGPT, prøv at se, hvad den siger til det. Så det er jo en meget nede på jorden, ikke så avanceret prompt. Hvad har du taget med, Andreas? Fedt, Jacob. Jamen, jeg har bygget min egen GPT. Kan jeg lige dele her? Jeg skal ikke en trommevivl lidt, kan jeg se. Det kunne være godt. Ja. Nå, jeg gjorde det. Jeg kunne ikke lade være. Jeg havde det i en weekend, hvor jeg havde for meget tid, og så signede jeg op på ChatGPT, så jeg kunne bygge custom GPT'er. Og så har jeg bygget her en, som de siger tv-køkkenet, jeg har snydt lidt, men altså jeg har bygget en custom GPT, hvor instruktionen basically er at læse korrektur på den tekst, der bliver sat ind, men fremhæve de ændringer, der er blevet lavet, og forklare, hvorfor der er blevet lavet ændringer. Jeg var sådan træt af det der med at bruge ChatGPT til at få læst korrektur på tekster, smed noget ind, fik noget tilbage, men blev ligesom ikke rigtig klogere på, hvad det var, der var ændret, og kunne heller ikke se, hvor der var ændret. Så derfor så var det vigtigt for mig at lige kunne se, hvad er det, der er ændret, og hvorfor er det egentlig ændret. Og så har jeg gemt den, og jeg kalder den Gerda, fordi det hed min dansklærer i folkeskolen. Så det er sådan en kærlig minde til hende. Og hvis jeg lige skal vise, hvordan den fungerer, så har jeg, eller det vil sige du, lige fabrikeret en tekst. Den er smækfuld af stavefejl, fordi at du bad ChatGPT om at skrive en tekst, som om den var skrevet en 20-årig. Så det jeg gør her, det er, at jeg beder min GPT om at læse korrektur på dette, og så paster jeg, her kommer noget tekst, flodhesten er mit yndlingsdyr, yadi. Afsted med det. Så kommer teksten tilbage med rettelser, og rettelserne er markeret med fed. Den fangede ikke engang flodhest med A. Nej. For fanden, Gerda. Ej, men den fanger særskrivning yndlingsdyr til yndlingsdyr. Det er lidt sjovt. Ja. Nå, med tanken her, hvis den også havde fanget flodhest med A. Ej, hvor er det vildt. Prøv at spørge den. Staves flodhest virkelig med A? Ja. Nå, men i hvert fald det der med, at den markerer, hvorhenne der er ændringer, og så forklarer den ændringerne. Der er alligevel en del af den. Jeg synes, det er mega fedt, det her. Altså, selvom den ikke fangede ædet, så er det da mega godt. Nu går vi lige på klingen. Hvad med stavning af flodhest? Det er et godt spørgsmål. Det er korrekt. Det tror jeg altså ikke, det. Nu slår jeg den lige op i ordbogen, mens du snakker. Det står ikke i ordbogen. Så vil du ikke tale til Gerda. Du kan ikke sige, what? Nej. What? Hvad er en hest? En hest. Ja, det ligner hest. Ja. Okay, det er et virkelig dårligt svar. Det er kun en del af flodhest. Ja.
Ej, det er morsomt, det her. Det bliver det bedste Jeg tror- afsnit i julekalenderen, det her, Andreas. Vi har simpelthen opfundet et nyt biologisk fænomen, en flodhest med æg. Flodhest. Ja. Det er en flodhest med ondt i halsen. Stor dag for zoologi. Ja. Men hvis vi lige ser bort fra flodhesten, og så skal vi Yes. måske også lige sige, da vi testede det her af lige før, Andreas, der virkede det. Der fangede den det Det der. er rigtigt. Ja. Så den har en dårlig dag. Den har en dårlig dag. minut. Men sindssygt mange tak, fordi du vil dele den. Men resten virkede. Ja, præcis. Og vil du dele linket til Custom GPT'en bagefter, eller vil du gerne beholde Gerda for dig selv? Nej, det kan jeg sagtens dele. Okay. Så du deler simpelthen din dansklærer ud til hele Danmark? Yes. Stor fornøjelse, Andreas. Tak fordi du vil være med, Andreas. Det var så let. Glædelig jul. Glædelig jul, Jacob. Ha' det godt.